parentesregning. Selv parentesregning! Hør her, Simon. Du kan møde parenteser i mange forskellige sammenhænge, og du kan selv sætte en parentes om noget. Parenteser benyttes, når noget skal opfattes som en helhed. Du får nogle eksempler på tavlen heroppe nu. Vi starter ud med en af de nemme regnestykker. Det her regnestykke her, det skal ses som en helhed. For at regne et parentesmysterie, så skal vi allerførst have fjernet parenteserne. Det gør vi simpelthen ved at plus 1 med 1, som der giver 2. Så har vi fjernet parentesen. Og så tilbage, så er der 2 plus 2. Og det giver 4. Er vi med så langt, Simon? Ja, det er vi. Godt. Så går vi over til en af de lidt sværere regnestykker. Så må du prøve at se, om du kan finde lidt med. Her er for eksempel en parentes, der hedder 5 gange parentes minus 7 parentes slut. Og så har vi stedet lige, hvad giver det? Allerførst, så skal vi jo se det her som en helhed, ikke? Vi skal have fjernet parentesen. Det gør vi ved at gange ind i parentesen med 5. Og det er 5 gange minus 7. Og hvad giver det, Simon? Det giver minus 35. Det er flot, Simon, det er rigtigt. Jeg tror, du har lært det her, Simon. Kan du finde ud af det nu? Simon? Ja, det tror jeg. Kom her og kig. Prøv at se her. Sådan her gør man. Jeg har skrevet parentes 3 plus 2, ikke? Og parentes slut plus 2, ikke? Inde i parentes, der giver det 5. Det er rigtigt, Simon. Et 5-tal. Og plus et 2-tal. Det giver 8. Er det rigtigt? Ja, Simon, det er rigtigt. Det er flot. Jeg tror, alle har lært parenteser nu. Jeg tror, du har endelig lært at løse parentesmysteriet.